Hvad synes du om rygning generelt? Jeg synes, rygning er noget lort, fordi at der er så mange mennesker, der dør af det, og det skader ens lunger rigtig meget. Kunne du finde på at begynde at ryge? Ikke nu, men jeg ved ikke om 20 år. Jeg bliver fuld, og okay, men jeg vil ikke. Ja. Hvad kan rygning føre til? Om rygning generelt? Jeg synes, det er klart, det er ulækkert. Kunne du finde på at begynde at ryge? Nej, det kunne jeg ikke. Hvad tror du, rygning kan føre til? Det kan føre til død og kræft, og man kan ødelægge sine lunger. Hvad synes du om rygning sådan generelt? Jeg synes, det er meget skidt. Jeg har haft en lang historie med min mor og far om, at det ikke er så godt at ryge. Så om du så kunne finde på at begynde at ryge? Nej, det kan jeg ikke. Hvad tror du, rygning kan føre til? Jeg tror, at rygning kan føre til døden, kræft, alt muligt. Sådan, ikke så, altså det er aldrig sådan noget godt. Hvad synes du sådan om rygning generelt? Det synes jeg faktisk ikke så godt om, fordi at, jeg synes, det stinker ret meget. Det er ikke så rart sådan, at være med nogle ryger. Kunne du finde på at begynde at ryge? Nej, det tror jeg ikke, fordi at, jeg prøver ikke op at ryge. Hvad tror du, rygning kan føre til? Altså, jeg tror måske godt, at dem der ryger, de kan måske godt finde på at prøve at ryge hash. Så måske ikke misbrug. Det kan vi konkludere, at ingen af dem vil begynde at ryge. Men da cirka en fjerdedel af voksne danskere ryger, vil en af dem i realiteten begynde at ryge. Slut herfra.